Jeg vil gerne vise Pythagoras læresætning 1, eller Pythagoras læresætning er a i anden plus b i anden lige med c i anden. Og det kan man vise med at tegne et kvadrat, hvor det er, man indtegner 4 små trekanter. Hvor vi har C, C, C og C, og A, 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 og A, og B, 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 og B. Og vi ved, at for at finde arealet af en firkant, det er den ene side gange den anden side, så har vi C i anden. Og så for at finde B i anden og A i anden, så skal man så rykke rundt på vores trekanter i vores kvadrat, så det kommer til at se nogenlunde sådan her ud. Så hvor vi har vores A og A her, og B og B her. Så vi nu kan sige, at for at regne den første ud, så siger vi B gange B, så det bliver til B i anden, og så har vi vores A gange A, så der er A i anden. Var det ikke det?